Første slag tager vi tommelfingeren for at få noget af hvilesnoren på. Her kan jeg nemlig skubbe den rundt, så har vi tråden, hvor den skal være. Det næste slag, hvor tommelfingeren skubber vores snor til side, sådan så vi kan få pegefingeren ind imellem de her to tråde her. Det giver os mulighed for at få den tråd til at ride over pegefingeren, så vi kan skubbe den igennem. Herved har vi fået et råbåndsknop. Men de her, de er jo helt løse. Prøver vi at gøre det sådan, som vi skal gøre det. Så tommelfingeren rundt om her, for at fange snoren, så første slag kan slås. Spænder vi, så holder vi trådene stramme, mens tommelfingeren nu her skaber vej for pegefingeren, så den kan komme ind under her. Og vi kan få den anden snor til at ride herpå. Skub snoren igennem. Træk den ud på den anden side. Og så træk til stadigvæk, så man kan se, at begge trådene er stramme.